Hej og velkommen til elektroniktest. I dag der skal vi kigge på en blitz fra Metz, som hedder Megablitz 52AF1. Det er en digital blitz, som har touchskærm. Det er faktisk en af de første, eller det er den første blitz, der har touchskærm, og den er oplyst. Hvis vi lige starter med at kigge på det, så kan vi tage det ydre bagefter. Den har en hel masse funktioner her, og som I kan se, så er det en touchskærm. Hvis jeg trykker på info her, så kan vi se, at de her ting, de er slået til, og hvad hedder det, at den er low og har modlys på, eller modlys. Det tager vi lige om lidt, hvad det er. Den har en del indstillinger her. Der er servo, hvis vi tager forbundet af, servo, slave, master, manuel og ETTL. ETTL, det er jo, når den sidder på kameraet, eller hvis kameraet kan det på afstand, så kan den selv finde ud af at zoome sammen med objektivet. Vi kan lige prøve at sætte den på kameraet her. Starten her, så har vi sætter den på auto. Så, når det er sådan, jeg så zoomer det, så er det svært at se her. Lige se, om I kan se det her. Så kan I se, så zoomer den samtidig med, at jeg drejer på objektivet her. Og det er jo en rigtig fed ting, fordi så er man sikker på, at man får den bedst mulige blitz-belysning. Den kan også køre som slave sammen med flere andre blitzer. Det viser jeg lige om lidt, hvor vi tager et billede af et objektiv, så vi kan se, hvordan lyset falder derpå. Så kan vi lige tage den af her igen. Så er der også en fod med til, som man kan montere den i. Sæt den i her. Og i bunden af den, der er der også lavet her, sådan at man kan montere den på en træfod, eller hvad man nu ellers har, der passer i det gevind her. Sådan at den kan komme hen og stå alle mulige steder, og hvad man nu vil. Den har jo også fuld dreje mulighed rundt og op og ned. Og der kan man også høre, der tilpasser den også zoomen efter, hvor man har drejet den hen. Det ved jeg ikke, om I kan høre. Men det er jo sådan, når den er på ETTL her. Så har vi jo en knap heroppe, som er en menuknap. Så kommer vi ind, og der har vi så mode, hvor man kan skifte mellem de forskellige her. Og så har vi ISO'en. Der kan man så styre zoomen også. Og den evaluerende zoom her. Og service, der kan man justere kontrasten og alle de her ting. Og brightness og rotationen. Det skal I også lige se her. Når man drejer den her, så følger skærmen med. Det er også en rigtig kanon ting. Resten af selve opbygningen af flasken her, den virker ufattelig robust i forhold til de andre, jeg har. Jeg har en ældre Sigma herovre, og den er sådan noget mere, hvad skal man sige, plastik og sådan noget mere slasket i forhold til den Metz her. Jeg vil helt klart sige, at Metz'en, den er en meget højere kvalitet end noget andet, jeg har haft mellem hænderne. Foran her, der har vi det her halvgennemsigtige røde glas, og der sidder AF-beamen inde, altså lyset til at fokusere. Så lyser den sådan rød op på væggen, for eksempel sådan, at objektivet har noget at zoome efter. Og herinde, der sidder der også en lille sensor, som kan sense, når en anden blitz, den blitzer. Så skulle den her gerne følge med. Det kræver, at man sætter den over på servo mode. Det er nok lidt svært at se her, men så kan jeg tage min anden blitz her og skyde hen imod den. Eller fra siden af, kan man sådan set også. Og så blitzer den med. Det virker også sammen med kameraet og andre blitze. Så det er en rigtig fed måde at tage billeder med.
Udover det, så findes den jo i modeller til specifikke kameraer. Den her nede, der står der for Canon hernede, og det er jo selvfølgelig fordi den er til Canon. I siden af den, skal jeg lige have foden af, for vi kan se det. Hvis vi åbner låget herinde, hvor batterierne sidder, så er der til 4 AA-batterier. Og herinde der er der et lille USB-indgang. Det er altså til at opdatere firmwaren herpå. Eller, ja, firmwaren og softwaren, sådan at man altid er opdateret til det nyeste. Jeg prøver lige at lave et lille opsæt, hvor vi lige kan vise de her forskellige ting, den nu kan. Vi kan lige starte med at se her. Nu den her Metsplit, den har en rigtig smart egenskab i forhold til de andre, jeg har. Nu har jeg en Sigma til at sætte på, det er fordi den Sigma her, den har ikke de her muligheder for at køre trådløs, eller hvad man skal sige, over til de andre. Så der bruger den her til at trigger de to andre med. Jeg går lige over på den anden side. Nu den her Metsplit, den har en rigtig smart egenskab, hvor man kan trykke på afløseren eller testknappen hernede. Og så laver den simpelthen sådan en testbeam, hvor den bare står og blinker rigtig hurtigt, så man faktisk kan se, hvor skyggerne de falder henne fra det objektiv, jeg nu har stillet her. Det synes jeg er vildt smart, fordi så kan man jo se, hvor skyggerne falder henne, så man ved, hvor man skal tage billedet henne. Nu vil jeg lige prøve at tage et billede af objektivet her, så I kan se. At jeg har en blitz på kameraet, som der udløser den her over og den her over fra hver side, og så laver den selv et blitz ned, så det vil sige, at jeg har dækket fra alle områder. Som I kan se på billedet her, så er der ingen skygge rundt om det her objektiv her. Og det er jo en af de ting, som man kan bruge de her flasher til, når de kan køre trådløst. Det er rigtig smart. Men det var vist det, jeg havde at fortælle om Metsplitzen her. Det er indtil videre har det overrasket mig positivt, og det er en rigtig fed blitz. Følg med, hvis I vil se mere, så skriv til os, subscribe. Følg med, kom med idéer til, hvad I gerne vil se, test af, og hvad vi kan gøre bedre. For eksempel, hvis I har nogle ting, vi kan gøre bedre. Men jeg takker jer for denne gang.